em sợ gì mà. Undskyld. Det går lidt hurtigt. Men det var teknikken, det var det, man gjorde. Ja, i tvivl. 1200-1500. Minimum. Det kan godt være, altså hvis den kom på en auktion, så ville den måske kunne ryge højere op, hvis der lige sidder rigtig godt. Men hold godt fast i den, fordi den bliver ikke. I en række programmer kigger vi inden for hos Danmission i Svenstrup. Her møder vi blandt andet butiksleder Johnny. Så kan du se, en hel villa kan du få en genbrug. Du kan både blive konfirmeret, og du kan blive gift ved nogenlunde leveringsdygtig i det hele. Formand Niels skal ud og hente nye, gamle ting. Der står jo kanon ting rundt omkring. Det er bare det med at få hjem. Porcelæns Alma er den, der tjener mest ind til butikken. Man må jo brænde lidt for på en eller anden måde. Det er altid sjovt at se, hvad der kommer frem af gemmeren. Vi kommer også forbi Bolars. Jamen, Jussi der. Men der er 27 for. Tøjgrete. Det er hyggeligt, ellers var jeg her, ikke? Skuinge. Når man går på efterløn, så skal man jo finde noget andet at lave. El-Paul. Tekstilbente. Der kommer en også, den skal også vaske. Baby Lisa og de andre i genbrugsbutikken. Arh, det bliver jo godt det der. Du følger næsten spejl. Imens er alt muligt mand Henning og butiksleder Johnny efter hinanden. Det har du lige sagt, jeg skulle. Hov, det er min dårlige arm. Nå nej, det er den anden. I det her, vi kalder samarbejde. Det vil jeg da rigtig med at sige på den måde, ja. Nå, altså når klokken er 17, så kan vi ikke fordrage hinanden.